hej alle sammen. Hej alle sammen. Hej. Og velkommen til Gudløs Torsdag version 8.0. Det kan jeg så godt lide ved det progressive artistiske miljø. Folk de når at lure den på et eller andet tidspunkt. Nå ja, det er her vi klapper. Så kom vi i gang. Der er fjernsyn på. Ja, der er selvfølgelig, og der, det er jo jul, så der er nogle overraskelser i vente. Og glædelig jul! Det har jeg slået sig lidt for den sidste uges tid, at man godt må sige, selvom man ikke tror på Jesus. Og det er jo som sædvanligt en tradition efterhånden, at det skal være en debat her til lands. Hvor mange har ikke prøvet at være til Gudløs Torsdag før? Prøv lige at klappe en gang. Fedt. Jamen, det var mange jomfruer. Velkommen. Og så kan jeg så fortælle, jamen det her arrangement er gratis, og man behøver ikke engang at være ateist for at være her. Man må gerne tro på guder, hvis man vil. Sågar i flertal. Og det drejer sig egentlig mest bare om, at vi lige vender noget af det, der sker i religionsdebatten i Danmark, og i det projekt, som ateisme er politisk og kulturelt. Og i aftens program, der vil det faktisk være præcis opdelt i den politiske del og den kulturelle del. Og inden vi går i gang med alt det, så har jeg nogle opdateringer at fortælle. Mit navn er Anders Stjernholm. Jeg er tidligere formand for Ateistisk Selskab, og nu bare menigt medlem. Fordi der er sket noget ret vildt siden sidst. Jeg er blevet indsuppleret i Folketinget for Alternativet. Og der kunne man måske mærke den sædvanlige opdeling, der er i Ateistisk Selskab. Hvor vi har ganske mange LA'er. Det er bare lige for at sige det lige ud. Der er ikke så mange andre fra den blå fløj, der er i Ateistisk Selskab efter ham. Så det er helt fair, at vi er ikke en partipolitisk forening. Og derfor har jeg så naturligvis også afgivet formandsposten. Og efter et rigtig hyggeligt bestyrelsesmøde, til med et lille kampvalg, så blev vi enige om, at Christian Tostrup Møller Jensen er den nye formand for Ateistisk Selskab. Og det er han rigtig glad ved at overtage den opgave. Og vi har jo en ret stærk bestyrelse klar til også at hjælpe ham med det. De her næste 5 måneder inden der er generalforsamling, hvor man er velkommen til at stille op. Så vi tror ret meget på, at den her forening, den står ret stærkt lige nu. Og det gør den selvfølgelig også i kraft af, at nu har vi så en ven på Borgen, og vi har en ven på Københavns Rådhus osv. Og som I måske vil høre om lidt, så har vi flere venner på Christiansborg. Så ateismen i Danmark begynder at stå ret stærkt. Vi begynder også at have flere mennesker, der forstår os på den rigtige måde. Forstår, at ateister ikke er nogen stride bananer. Vi er bare nogle mennesker, der faktisk synes, at religioner og livssyn bør være ligestillet. Og sådan, så vi kan tage en diskussion, som er rigtig svær rent kulturelt. Så der er nogle omstillinger lige nu. Og noget, jeg også lærte med det samme, det var, at der er rigtig mange, der gerne vil høre ens mening om ting, når man kommer i Folketinget. Der er jo blandt andet især nogle mennesker, der går meget op i omskæring i vores miljø. Det gør jeg også selv, troede jeg. Men der er nogen, der går mere op i det end mig. Fordi fredag den 27. november, tror jeg, der bliver det offentliggjort, at jeg er nyt medlem af Folketinget. Og fredag den 27. november, 5 minutter over pressemeddelelse, der får jeg de første Facebook-kommentarer fra mennesker, der siger, godt, så får vi det lovforslag om forbydelse af omskæring. Og jeg skriver tilbage, ja, jeg skal lige derind først. Og så skal jeg lige forstå, hvordan tingene kører. Og så fik jeg at vide, at jeg svigtede hele sagen, og jeg var en forpulet hykler. Og jeg tænkte, hold da kæft, jamen god weekend til dig også. Lykkeligvis så kan jeg sige, at organisationen Intakt, som er nogle utrolig kompetente og dejlige mennesker, der kæmper for et forbud på omskæringsområdet, de har ikke disse mennesker som officielle medlemmer. Der er bare lige en håndfuld tastaturkrigere, som er decideret så ivrige omkring deres sag, at de skræmmer venner væk. Og det kan jeg godt forstå, efter jeg fik den behandling her. Og det er altså noget af det vigtige for os at huske på, at vi navigerer i en debat, både når det kommer til omskæring og når det kommer til andre religiøse områder, som er utrolig følelsesladet. Og når vi agerer på den der måde, så skaber vi kun flere fjender. Det er meget, meget nemt at skubbe så hårdt på, at man skaber et modtryk. Og det er noget af det, som jeg for eksempel i mit nye arbejde skal prøve at forklare Christian Langballe.
Men det er svært, når man sætter sig ned og siger, prøv at høre, den organisation i Danmark, der har skabt mest grobund for fundamentalistisk islam, det er Dansk Folkeparti. Så er det som om det kirkeudvalgsmøde, det bliver lidt hårdere. Derudover er der sket noget rigtig fedt her i den sidste stykke tid. Der er jo kommet en ny religion på banen i Danmark. Kirken for det flyvende spaghetti-monster. Og jeg har ingen favoritter blandt religionerne. Men det er sgu alligevel svært ikke at holde af dem. De er så åbne over for alles idéer. De er så humoristiske omkring, hvad de gør. Og den 1. december marcherede de imod kirkeministeriet, eller hele vejen ind til kirkeministeriet, for at aflevere deres ansøgning til at blive godkendt trossamfund i Danmark. Og det var en imponerende parade af mennesker med dørslag på hovedet og en stor spaghetti-monster-figur og en skattekiste, hvor i deres ansøgning lå sammen med nogle chokoladeguldmønter. De kører med bestikkelse. Men de havde fået at vide, at kun én person måtte komme ind på kirkeministeriet, og der var ikke noget med at tage et billede af det. Hvilket undrer mig ret meget. Der kunne man godt være lidt mere inkluderende over for nye folkeslag og nye religioner, men de måtte ikke engang tage et billede i receptionen i kirkeministeriet. Havde de fået at vide. Men nu var det jo så lykkeligt, at der var en god ven af kirken for det flyvende spaghetti-monster, der lige var blevet medlem af Folketinget, og derfor kunne snige sig ind i kirkeministeriet og sidde klar til at tage et billede. Så jeg sneg mig derind og sad klar med min telefon til, at Pastor Farian i fuld piratornat skulle have lov til at komme ind med sin skattekiste. Men han blev desværre mødt på trappen til ministeriet af en mand med rystende hænder, der tog imod skattekisten og slæbte den ind på kirkeministeriet. Og så sad jeg der i receptionen og kunne høre, hvordan han kom ind med den, og en anden fyr kom hen til ham og sagde, fik du styr på det? Ja, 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 der kom bare en enkelt mand med den her skattekiste, jeg har sendt ham væk igen. Og de stod næsten som om, at de var kommandoenheder og skulle tage sig af det her. Og det var sådan, jeg sad vitterlig med en bekymring omkring, at jeg tror ikke, kirkeministeriet rent faktisk ved, hvad kirken for det flyvende spaghetti-monster er. Og der håber jeg da på, at deres religiøse indsigt er blevet oppet en smule, efter de har læst erklæringen for den her kirke. Og så kunne jeg selvfølgelig godt forstå deres frygt. Pastor Farian havde en plastiksabel, som man skal ikke bare tillade våbne inden for ministeriet. Måske har det været en bekymring. Og med de indledende kommentarer, så tror jeg, vi er klar til at gå videre med dagens program. Og velkommen til jer nye. Jeg har holdt de andre hen med snakke indtil I kom. Så bare find en plads, og så går vi i gang med den politiske del af aftens program. Og så kan jeg lige sige nu, hvor vi havde så mange nye. Vi holder en pause, så I kan komme ud i baren og tanke op. Og det skal I gøre, fordi de søde mennesker her på Bartoft Station, de lader os afholde det her gratis. Men det kræver så bare, at vi drikker nogle gode, gudløse slurpe bajere. Sådan, så de har en grund til at invitere os tilbage igen. Nå, jeg skal komme med en beklagelse, nu hvor jeg præsenterer vores første gæst, Pelle Dragsted fra Enhedslisten. Og det er, at jeg ikke endnu har sørget for, at vi har fået nogle politikere fra den blå side af fløjen op på den her scene. Vi har tidligere haft Lars Aslan fra Socialdemokratiet og Tommy Petersen, som er lokalpolitiker for de radikale. Men det er blevet lidt svært at finde borgerlige ateister, i det at vores kirkeminister fra Liberal Alliance arbejder rimelig hårdt på overhovedet ikke at gennemføre partiets politik. Og senest så har undervisningsministeren Merete Riisager også været ude og snakke om, at juleafslutninger i folkekirker skal være en herregod idé, og det skal man endelig gøre. Det virker som om, det bliver sværere og sværere at være en sekulær blå vælger. Og vi vil selvfølgelig rigtig gerne skubbe til den udvikling at få en mere sekulær stemning, også på den blå fløj. Så mit nytårsforsæt til jer er, at vi vil prøve at sørge for blå politikere på den her scene i løbet af 2018. Men lige nu, der kommer det til at handle om den røde side, det kommer til at handle om venstrefløjen, og det bliver en Q&A-form, hvor I kan stille alle de spørgsmål, I har lyst til. Jeg skal nok prøve at sørge for, at alle bliver hørt, fordi vi ved, der er mange, der har den der tanke med, hvad er det med venstrefløjen og islam? Hvorfor er det så svært? Og den skal jeg jo også til at stå på mål nu her i fremtiden. Så giv en stor hånd til Enhedslistens medlem af Folketinget, Pelle Dragsted. Jamen, først og fremmest velkommen til, Pelle. Tak skal du have. Du har ikke været her før, vel? Ja, jeg har været her med at spille guitar en gang, men ikke på en gudløs torsdag. All right. Det var et valgarrangement, det var ret pinligt, faktisk. Altså sådan pinligt, på en skala fra Morten Messerschmidt til Søren Pind, der laver musik pinligt.
er nok et sted midt imellem. Og nu sidder der nogen og tænker, venlig lidt, er Pind eller Messersvind værst? Jeg ved faktisk ikke, Alexander. Men Pelle, lad os lige få dine meninger på plads, før vi åbner for salen. Altså dit syn på religion og hvad du mener, det bør fylde i samfundet. Jamen, altså jeg er selv sekulær ateist eller agnostiker, og jeg synes, at for mig er det en mærkelig oplevelse, det vi ser i de her år. Altså hvis der var nogen, der sådan for 20 eller 25 år siden havde sagt til mig, at vi ville komme i en situation, hvor religionen ligesom begyndte at fylde mere i vores måde at identificere os på, altså at vi pludselig skal skrive ind i regeringsgrundlaget, at vi er et kristent land og den slags ting, så havde jeg faktisk troet, det var en blodig løgn. Altså det har ligesom været en sådan rimelig konsekvent udvikling, hvor religionen ligesom fyldt mindre og mindre. Og så har vi gennem de sidste årtier altså set den her mærkelige genopblomstring af religion som utrolig vigtigt for identifikation i det der slagsmål, som vi har, altså hvor vi har nogle mindretal, for hvem religionen pludselig er blevet meget betydningsfuld for deres identifikation. Og det har flertalssamfundet så reageret på ved at så sådan en mærkelig kristen missionering eller genopblomstring. Det synes jeg for mennesker som mig, som er sekulære, egentlig synes, at religion skal følge så lidt som muligt i vores fællesskaber. Der er det en rigtig ærgerlig udvikling. Og så, jeg kan godt lide, at du ligesom siger, at der er et mindretal for hvem, det betyder utrolig meget, og så alligevel er der, ja, jeg aner ikke, om det er et flertal, men nogen, der så hopper med på vognen, fordi det virker som om, at flertallet af de, som så ønsker at bevare en folkekirke og egentlig ikke er sekulær, jo sådan set er lige så ateistiske og ikke troende som os. Så hvorfor er der den her store respekt om en folkekirke, som jo egentlig ikke har så stor teologisk tilslutning? Jamen det jeg talte om var egentlig mere, at vi har nogle etniske mindretal, som altså blandt mange af vores herboende muslimer, hvor religion pludselig kom til at fylde rigtig meget. Der er jo sådan en ideologisk og religiøs vækkelse, som der har været i vores mindretal. Jeg boede selv på Nørrebro i 90'erne, og der var stort set ingen unge kvinder, der gik med slør, for eksempel. De familier, der boede på Nørrebro i det tidspunkt, de var typisk ret sekulære palæstinensere, men i takt med meget af det, der også skete rundt omkring i verden, og den som islamiske og desværre også sådan islamistiske vækkelse, så skete der et skifte her også. Og det har jo betydet, at altså dels er der bare mange, der er meget konservativt praktiserende, mange flere end tidligere, men der er også politisk, religiøs politisk bevægelse, som Hizb ut-Tahrir, som kan fylde Nørrebro her med flere tusind mennesker. Så det var ligesom det, jeg snakkede med mindretal, og det har så ligesom skabt en modreaktion, som er virkelig fjollet i mine øjne, som handler om, at det må så mødes med en kristen genoprejsning. Og jeg synes, man godt sådan kan føle sig lidt som en lus mellem to negle i det der slagsmål. Det er i hvert fald ikke den måde, jeg synes, man skulle håndtere det på. For mig at se, så må det svaret på det her være ikke en kristen modoffensiv, men en sekulær modoffensiv, hvor vi bliver endnu skarpere på, hvorfor det er så vigtigt og så godt for et samfund at være stærkt sekulært, og hvorfor religiøse dogmer eller en religion eller religiøse bøger aldrig kan blive et grundlag for den måde, vi argumenterer et samfund over for hinanden, fordi så stopper dialogen, ligesom hvis jeg ikke tror på det, som der står i din bog. Hvis man bruger det som et hovedargument, så er der ligesom ikke rigtig nogen mulighed for den samme eksistens, som vi ønsker, når vi er et samfund med forskellige mennesker. Så lad mig prøve at spørge, det er lidt ledende, fordi en af de ytringer, der er kommet på den her scene, som har sat sig mest i mig, det var faktisk Michael Rothstein, professoren, som var her, som snakkede om netop det her med, at en reaktion skaber en modreaktion, et pres skaber et modpres, hvor han ligesom sagde, at når man organiserer sig omkring ateisme imod religion, så skaber man jo faktisk sit eget modpres. Så, men nu er du så ude i, at der er en muslimsk mindretal, og så er der et kristen mindretal, der svarer igen. Er den ateistiske, humanistiske og sekulære bølge, der så kommer, er den positiv eller negativ i dine øjne? For den er jo så negativ i hans. Nej, den er klart positiv. Min øjne, du er selv inde på det i indledningen, at det handler meget om, hvordan man selvfølgelig agerer, fordi at jeg synes jo, det er ekstremt vigtigt, at understrege, også selvom jeg selv er meget sekulær, at altså, religionsfrihed er jo hammerende vigtigt, men religionsfrihed indbefatter bare også retten til en vis frihed fra.
religion, men jeg vil jo kæmpe for folks ret til at have deres religion, udøve deres religion, have religiøse moskéer og kirker og hvad det nu kan være, så længe at den udøvelse ikke strider mod andre ting, som er mere grundlæggende. Og det er jo der, hvor vi har nogle af de der sammenstød, altså hvor at man har nogle grundlæggende rettigheder, man kan sige, som forbinder sig med det sekulære på den ene side, eller med rettighedstankegangen, oplysningstankegangen på den ene side, og så nogle religiøse hensyn på den anden side. Det så vi for eksempel med den lektor med muslimsk baggrund, som ikke ville give hånd til kvindelige studerende. Der var på den ene side et hensyn til det var nogle gange hans religiøse levevis, og på den anden side hensynet til nogle studerende, som følte sig diskrimineret. Og i de tilfælde, der synes jeg bare, det er vigtigt, at der er det altså, hvad kan man sige, altså rettighederne, menneskerettighederne, der knytter sig til individet, som står over. Og det var også sådan, at ligestillingsnævnet besluttede, at det skulle være, at sådan kunne man ikke agere. Og sådan vil det være. Vi har jo en af de mest betændte diskussioner, selvfølgelig diskussionen om omskæring, som du selv var inde på, som jo også er et sted, hvor de to hensyn kolliderer, altså hensynet til nogen, for hvem det er en meget vigtig del af deres religion at omskære deres små børn. Og så er det helt åbenlyst for mig at se faktum, at det er i strid med de her børns menneskerettigheder grundlæggende, at de ikke selv kan få lov at vælge, om de ønsker sådan et indgreb eller ej i en alder, hvor de ikke er myndige. Alright. Og før vi åbner for yderligere der, men lige nu fik du etableret den holdning, så nu slipper du fra de fleste af de spørgsmål. Fordi ellers så kan det hurtigt udvikle sig. Lad os tage elefanten i rummet. Altså, venstrefløjen har i mange øjne, og også i mine, en udfordring i forhold til, at det virker som om, vi behandler kristendom og islam lidt for skævt. Er du enig i den observation? Hvis jeg skal se på vores egen historie i Enhedslisten, så er den taget sådan lidt en sjov U-turn. Vi er jo et meget sekulært parti, og hvis vi går sådan tilbage til før den der konflikt, jeg snakkede om, startede, der synes jeg, vi lå meget skarpt. Jeg gik tilbage og har set, hvad var egentlig vores politik, også i forhold til nogle af de religiøse bevægelser, som fandtes allerede dengang blandt muslimer. Og der havde vi havde også rigtig mange iranere, altså iranske venstreorienterede, som var flygtet fra Iran i vores parti, og det tror jeg var medvirkende til. Altså, de havde jo ligesom prøvet, hvad et islamistisk diktatur betød for venstreorienterede. Man skal huske, den islamistiske ideologi er jo ekstremt antisocialistisk, antifagforening. Det er jo en totalitær, sådan nærmest fascist ideologi. Og derfor lå vi egentlig det rigtige sted dengang. Og der sker et skift omkring Mohammed-krisen, og det er meget sjovt, fordi vi vedtager faktisk en udtalelse i vores hovedbestyrelse omkring december, inden det rigtig er gået amok. Og den ligger lige, hvor den skal. Den siger meget klart, at selvfølgelig skal man have lov til at bringe den her slags tegning. Vi synes ikke, det er nogen god idé nødvendigvis. Og så en udtryk sådan for en stor solidaritet med de mindretal i mindretallene, som er udsat for forfølgelse fra de her højreorienterede religiøse fundamentalister, som jo allerede på det tidspunkt fandtes. Så sker der altså bare et eller andet der, hvor det hele eksploderer, og få går ud med sin for og bukke og for, og hvem er med os, og hvem er mod os, og måske går der også lidt politik i den, fordi få var presset og alt muligt andet. Og så laver vi en ny vedtagelse 4 måneder efter, som faktisk strider helt grundlæggende med det, vi havde sagt 4 måneder før. Det er meget sjovt. Og jeg tror, at det, der sker i den der periode, er, at vi oplever, og jeg tror, at mange oplever sådan en situation, hvor hele det spørgsmål om vores muslimske mindretal bliver sådan politisk, brugt politisk af nogle, altså jeg kan huske Venstres valgkampagne, var i 2001-valget, eller var det 2004-valget med det der billede, der gik for en retssag. Altså det er ekstremt generaliserende og meget hårdt angreb på det muslimske mindretal. Jeg tror, at i den situation, der sker der det, at rigtig mange på venstrefløjen med god grund tænker, her er et mindretal, som er udsat, og som har brug for vores solidaritet. Hvis vi nu snakker med, når der er problemer, kommer vi så ikke bare til at putte benzin på bålet? Og derfor tror jeg, at man i en overrække, også på vores side, var tilbageholden i vores kritik. Men inden den periode, det er bare for at sige, de første, der demonstrerede mod Hizb ut-Tahrir i Danmark i starten af 00'erne, det var Enhedslisten. Vi stod der hver gang, fordi de var homofobiske, antidemokrater, antifeminister. Så gik der 10 år, hvor vi ikke gjorde det.
Så, men til gengæld synes jeg også, at vi i de sidste 5-8 år er kommet tilbage på der, hvor vi skal stå. Og for mig er det helt grundlæggende at sige, at vi skal jo som venstreorienterede ikke lade vores position bestemme af, hvor højrefløjen står. Altså, når Dansk Folkeparti står herovre, så stiller vi os herovre. Men hvis det rigtige sted står her, så skal vi ikke stille os herovre. Så skal vi stå her, uanset hvor de står. Så det er den der fare for sådan en, jeg har kaldt det nogle gange omvendt skryde, når man ligesom falder i sådan en. Jamen, når de siger det, så skal vi i hvert fald helt sikkert sige det andet. Den findes stadig på venstrefløjen, og møder dem tit. Og jeg tror, det er vigtigt i den situation, det er at sige, luk ørerne for, hvad der sker derovre, og så se på det her problem og den her udfordring, som du vil sige på alle andre. Så hvis der står en eller anden, og er homofobisk, og sexistisk og antidemokrat, så forhold dig til den person som det, uanset om de er en indremissionsk salvelsespræst eller en islamistisk imam. Det er den der de andre børn-regel, fra da jeg var dreng. Når jeg spurgte om et eller andet, mine forældre sagde, at hvis de andre børn hoppede i havnen, vil du så også? Altså, bare hvor man har en kontrareaktion, fordi at nu har Christian Langballe sagt et eller andet, og jeg må have den omvendte holdning. Lige præcis. Ja, jamen... Men for at summe op, så synes jeg faktisk, at i dag har vi ikke, i hvert fald i Enhedslisten, den berøringsangst. Altså, vi har også demonstreret igen i øvrigt. Jeg synes, vi er skarpe og klare, og det handler jo selvfølgelig også om nogle af de ting, der er sket i det seneste år. Altså, man kan jo ikke se bort fra, at nogle af dem, som er blevet angrebet også af de mest ekstreme totalitære kræfter inden for den islamistiske bevægelse, altså Charlie Hebdo for eksempel i Frankrig er et venstreorienteret magasin. Hvis vi ser på det, der er foregået i Syrien, der er det, altså, den værste, største fjende af islamisk stat er socialistiske kurder i det nordlige Syrien og til dels i det nordlige Irak. Og hvis man læser islamisk stats udtalelse, så er altså det, at de er socialister og sekulære, at gøre dem til endnu større fjender og modstandere. Så det her med at forstå, at den islamistiske bevægelse, det er vigtigt at skelne mellem islam som religion, og så islamismen som en politisk ideologi, som selvfølgelig henter sin legitimitet i religionen og sin identitet, men som jo ikke er en, som deles heldigvis af det store flertal af muslimer, tværtimod deles af lige mindretal, at den har altid været en fjende af det, som venstrefløjen står for, ligestilling, tolerance over for seksuelle og andre minoriteter, klassekamp. Altså, de har jo et syn på samfundet, som svarer meget til det fascistiske syn, at der er ligesom én sammenhæng, og alle har sin lille plads i samfundet, og der er ikke nogen modsætninger mellem forskellige grupper i samfundet, og dem, der snakker om de modsætninger, for eksempel at danne en fagforening, jamen de gør oprør mod en guddommelig orden, hvor folk har deres positioner kvæg Guds vilje. Så islamismen er en antisocialistisk ideologi, meget, meget klart. Derfor er det selvfølgelig også vores opgave at bekæmpe den, ligesom andre totalitære ideologier. Men igen, altså vigtigt at understrege, at der er meget stor forskel på islamismen som en politisk ideologi, og så på islam. Vi var, mig og Anders, forleden dag til en debat, hvor Marie Karup sidder og siger, for hende så kommer alt dårligt jo fra islam, og det kommer selvfølgelig fra Koranen, og med den bog, og I skulle prøve at læse den, det har vi gjort, så er det jo klart, at den religion ikke kan reformere, så alle ondskab kommer ud fra den. Men man behøver, og så sagde hun, og man må skelne helt mellem den muslimske religion og kultur, og så den europæiske. Altså har man kort hukommelse, ikke? Altså nogle af de største forbrydelser mod menneskeheden, det er sådan set begået en udgangspunkt i den europæiske kultur og historie og religion. Det er selvfølgelig noget brød, og der er ikke nogen religioner, som har en anden essens, der gør dem til onde. Det er den måde, de bliver tolket på, og muligvis er nogle religioner nemmere. Godt er det sværere at være en meget fundamentalistisk, voldelig buddhist. Det lykkes dog alligevel i Burma. Men ikke desto mindre er der ikke nogen religioner, der ikke kan tolkes på en måde, der giver muligheden for samme eksistens og fredeligt samliv. Godt. Det var i hvert fald ordene. Så kan vi lige så godt åbne for spørgsmål fra salen. Og det er bare smidt en hånd op, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan huske jer. Vi starter her. Jeg kunne tænke mig at høre, det her du indledte med at tale om, at der var en majoritet, og så var der en minoritet. Hvis du skulle prøve at fremskrive det 60-70 år, hvordan forestiller du sig så, at det udvikler sig rent demografisk? Så det var et spørgsmål til befolkningssammensætning, og jamen, hvis vi fremskriver...
den her, ja, fordi den der, det der udgangspunkt med, altså I startede med at tale om det her med, hvorfor religion igen er blevet et emne. Og du siger det der med, at du havde ikke drømt om det for 25 år siden, det havde jeg heller ikke, det er ikke. Og det, som jeg så spørger om, er, altså hvis du så prøver at fremskrive den indledning, du kom med der, en 50-60 år, hvordan tror du, sådan vil lyde? Jeg gentager det bare lige for, at jeg hører det også. Altså det er et spørgsmål om det her med, hvis vi fremskriver den demografiske sammensætning af samfundet, så lige nu i hvert fald ser fremskrivningerne jo så, at den muslimske del af vores befolkning vil vokse ganske meget. Det er vel egentlig det, du spørger til, om Pelle har en bekymring omkring det? Om man kan finde noget forståelse måske for nogle af de mennesker, som ligesom genopfinder kristendommen, fordi de kigger har lidt længere... En forståelse for bekymring? Ja. Okay. Altså to ting. Altså, det er jo, altså, den slags demografiske fremskrivning er ekstremt svære at lave, for det forudsætter jo en viden om, hvordan folk vælger at parre sig, og hvad for nogle andre befolkningsgrupper, der kommer til landet over de næste 50 år, og en masse andre ting. Men det vigtigste indvending mod det er jo også, at der er jo ikke nogen, heldigvis. Altså det gode ved, at vi er, at man kan sige, at hvor vi tidligere havde sådan en racebaseret racisme, så kan man sige, at det her, i dag snakker vi om kultur, og selv dem, som jeg vil opfatte som racistiske, de er der over for en kultur. Men det gode ved kultur er jo, at kultur er foranderlige. Altså, og det er, og det ved vi det også er, når det kommer til vores muslimske mindretal. Fordi som jeg sagde, det er både på Nørrebro i 90'erne, i starten af 90'erne, der var sgu ikke nogen, der gik med tørklæde. De familier, som i dag er, for at sige det helt enkelt, de palæstinensere, der boede på Nørrebro til et tidspunkt, de var fatafolk. Meget sekulære, venstreorienterede folk. De samme familier i dag, de har hamasfolk. Altså det er sket på... Men forestiller du dig, at det vinder igen så, og så tager de sørklæderne af, eller så kan det gå en anden vej? Det er det, vi skal arbejde for. Vi har i hvert fald set det hos os selv. Altså vi skal også huske, det er ikke mere end et par årtier siden, at vi så homoseksualitet som en sygdom i Danmark. Det er ikke mange årtier siden, at man havde et andet blik på religionen, end man har i dag. Heldigvis er ting jo foranderlige, og det er da vores opgave som cirkulære, som folk, der ønsker det, og bidrager til det at understøtte de kræfter, også blandt de mindretal, som faktisk ønsker, altså at religion skal fylde mindre eller kontrollere mindre i deres liv og sammen. Jeg vil meget gerne bakke dig op i det der, altså fordi... Det virker nogle gange lidt arrogant i de her fremskrivninger, at regne med, at børnene får samme religiøsitet som deres forældre. Og vi kan jo meget hurtigt tage den herinde. Altså, hvor mange har den samme religiøse overbevisning som deres forældre? Eller ikke religiøse. Ja, eller ikke religiøse, hvis man er artistisk barn og artistiske forældre. Og hvor mange har en anden end deres forældre? Den er sådan 50-50 måske herinde. Som jeg fornemmer det omkring for eksempel de unge muslimer, jeg taler med, og jeg har ikke engang faktisk lyst til at kalde dem muslimer, fordi der er rigtig mange skabsateister i det miljø, som egentlig bare venter på, at der opnås en kritisk masse af mennesker, der siger fra, før de så tager skridtet. Og det er der, hvor jeg som idealist og ukuelig optimist ligesom kigger på, jamen hvem har de gode argumenter, og føler mig ret godt tilpas med den del af diskussionen, jeg er en del af. Og der har det sådan, at det må vinde mere fra. Og det ser vi jo også, at ikke tro er den mest voksende religiøse tilhørsforhold. Hvilket jo sådan set egentlig vender tilbage til det der med, jamen der er en grund til at komme med en aktivistisk, sekulær og ateistisk bevægelse og sige, jamen hey, I behøver slet ikke at vælge korset eller handmålen. Der er en super svedig ikke engang mellemvej, der er bare du kan bare trykke på sluk-knappen, og så er du en del af det allerstørste fællesskab af mennesker, der bare gerne vil have det godt sammen. Jeg tror også, det er vigtigt at se, at der er også nogle sådan historiske cirkler. Altså det, der er sket i Danmark med den religiøse vækkelse blandt nogle muslimer, er jo en global bevægelse. Altså det var noget, altså, og Saudi-Arabien har spillet en ekstrem betydningsfuld rolle i en eksport af en meget dogmatisk form for islam, helt konkret ved at poste penge i madrasskoler, måske og religiøse foreninger og andet. Og det kan jo, altså det er jo ting, som kan forandres geopolitisk, kulturelt. Altså nu skal man passe på med at være for optimistisk med nogle af de forandringer, der sker i Saudi-Arabien nu, men det her starter jo i 70'erne for alvor, desværre også med jo USA's støtte til
mujahidine i Afghanistan, og som bliver starten på nogle af de islamistiske bevægelser, vi har i dag. Så jeg tror, det er vigtigt at tro på, at de her ting kan forandres. Vi har også haft meget totalitære tankesæt på venstrefløjen, hvis vi går tilbage til 60'erne og 70'erne, som stort set eksisterer i dag. Vi har fascistiske bevægelser i 30'erne, som ikke længere eksisterer i dag. Og lige nu har vi altså så desværre en islamistisk ideologi og bevægelse, som har fyldt meget de sidste årti, måske to årtier. Men jeg tror også, at den cirkel har en slutning. Det var noget røv. Altså, hvad der kommer hurtigt op, kan også komme hurtigt op. Lad os hellere få nogle flere spørgsmål på bordet. Tag det her. Yes. Jeg er formand for en forening, der hedder Eftertro, hvor vi har en masse tidligere troende. Der er en del af vores brugere, der også er eksmuslimer. Og du taler islamisme. Så jeg godt tænke mig at gå dig lidt på klinge i forhold til det med venstrefløjens forhold til det, fordi du taler kultur. Jeg har lige været til en konference i Vejle med 400 kommunale medarbejdere, frontmedarbejdere osv., der skal tage under en kampagne under Integrationsministeriet, som hedder med alt ære og respekt. Og der var en kæmpe elefant i rummet i 2 dage. De talte ikke på et tidspunkt om religionen. Altså de fleste muslimer her i det her land er jo ikke islamister, det er min tese. Men der er et stort problem alligevel, for eksempel med social kontrol. Og der er der altså en kæmpe elefant i rummet, der hedder religion. Det bliver slet ikke nemt. Og venstrefløjens forhold sig til islamisme kan jeg godt forstå, men er I ikke lidt berøringsangste for at decideret at tale om religion? Fordi som jeg ser det lige nu, der er det jo DF, der fuldstændig har taget den dagsorden og også kørt den ud på et sidespor efter. Altså jeg synes ikke, vi er bange for det. Vi har meget tidligt i Enhedslisten snakket om social kontrol. Jeg havde selv en kvinde boende hjemme i mit kollektiv i nogle måneder, som var altså mortroet på grund af, at hun var gået fra sin mand, en marokkansk kvinde, som øvrigt nu er PhD og forsker i social kontrol, og lige har været med til at udgive nogle spændende ting. Så det var en meget voldsom oplevelse, fordi vi også var udsat i den periode. Så for mig er det helt oplagt, at det er vores opgave som venstrefløj at adressere de problemer. Det jo handler om ufrihed. Det handler om mennesker, som ikke får lov til at leve i frihed, fordi de bliver begrænset ikke af statsmagten i det her tilfælde, men af en social kontrol i deres familier og netværk, som kan tage forskellige former. Altså social kontrol findes jo også i vores egen. Altså, min opdragelse, mine børn er jo også en form for social kontrol, men altså social kontrol, som tager nogle former, som handler om vold, trusler eller social eksklusion. Og det er klart, at det er en afgørende opgave, men det store spørgsmål er bare, hvad gør vi ved det? Fordi man kan godt stå og råbe og, som Dansk Folkeparti. Jeg kan også skrive en masse klummer i Politikken og Information, det har også gjort. Der var ikke nogen af dem, som det handler om, der læser de klummer. Så der jeg kan skrive til andre hvide, veluddannede mænd. Men lige, fordi jeg synes egentlig også, det er et spørgsmål om diagnostikken af problemet. Og det er der, hvor jeg synes, at vi kan jo gøre det med, vi er slemme til at pege på symptomerne. Vi er slemme til at pege på homohadet, eller kvindenedgørelsen, eller den sociale kontrol. Men lige snart man så går ind og siger, ja, det kunne jo faktisk godt være den der religion, der blandt andet er en stor del af grunden til det. Så er det, man bliver mødt med, nej, det er noget kulturelt, jo. Jamen, hvordan er det blevet en del af kulturen? Kan vi kigge i en bog eller et eller andet? Nej, det kan vi ikke, det er for nemt. Jeg synes i hvert fald, jeg mærker det. Og vil gerne tage på min kappe, at det er... Jamen selvfølgelig handler det om religion. Jeg tror bare, man skal huske, at altså, religion er jo også... Altså den der skelne mellem kultur og religion. Altså kulturen læres altså har skabt nogle religioner omvendt. Altså der er selvfølgelig en eller anden samspil. Det er mere bare for at sige, det ikke er religionen i sig selv. Det er den måde, folk vælger at praktisere en religion på ud for forskellige kulturelle... Der skader det vel ikke, hvis man kigger i religionens doktrin og ser en regel, der bliver håndholdt en til en. Helt sikkert. Og der er det en udfordring med islam, at det ligesom jødedom er en lovreligion. Det vil sige, at der er nogle meget, meget konkrete anvisninger. Så det er ret let for dem, som ønsker at bruge den her religion på en måde at bruge den lettere end for eksempel at bruge det nye testamente på samme måde. Det gamle testamente kunne man nok finde noget, der... man også kunne bruge. Det er også nogen, der har gjort omkring. Men jeg synes, det store problem er, hvad man gør.
Og jeg tror, det bedste, vi kan gøre i forhold til det med social kontrol, altså, jeg har selvfølgelig venner, som har muslimsk baggrund. Mine børn har også. Men det er typisk ikke, altså jeg har ikke selv andet med min veninde, der har haft det ind på livet på den måde. Så hvor er det? Hvis jeg vil ændre noget der, hvad er det så, jeg gør? Hvad gør vi? Hvad gør I? Det kræver jo, at man ligesom er der, hvor problemerne er. Altså det vil vi jo gøre. Lad os nu sige, at det var en af vores venner, som, eller veninder, som fik tæsk af sin kæreste, eller hvad fanden det nu var, så ville man jo gribe ind. Men når vi ikke, altså, når vi ikke er der, og det handler jo også om et samfund, som ikke er særlig godt integreret og ret segregeret, så for mig så det bedste, vi kan gøre, det er at støtte op om de mennesker, som rent faktisk udfordrer det der. Og der er det jo sket noget ret fantastisk, synes jeg, i løbet af de sidste 5 år, nemlig faktisk har fået nogle sindssygt seje, stærke kvinder og mænd, men mest kvinder, som har blandet sig i den offentlige debat, stillet sig frem, taget en masse tæsk, men også fået en masse anerkendelse. Altså, jamen, altså, Geeta Amiri, Katia Parwani, Natasha Al-Hariri. Og jeg hører imellem linjerne her, Simon, en halv lovning på, at eftertro er på finansloven 2019. Er jeg den eneste? flere spørgsmål. Op med hænderne nu, der er lidt mørkt. Hernede bagved, lige foran mig. Jeg bliver sgu lidt bekymret, Pelle, når du taler på den måde om, at dele så hårdt op i kultur og så politisk islam. Fordi jeg synes jo på mange områder, at islam er meget mere en politisk ideologi, end det egentlig er en religion. Der er meget nye undersøgelser, der viser, at 66% af britiske muslimer, de vil ikke melde et familiemedlem til myndighederne, hvis de vidste, at de var involveret i nogle terrororganisationer. The Guardian delte den anden dag, og The Guardian er fandme godt nok ikke nogen, der deler sådan noget. Delte den anden dag en undersøgelse, der handlede om, at over 50% af britiske muslimer synes, at homoseksualitet skulle være ulovligt. Efter Mohammed-tegningerne, der var det næsten 80% af britiske muslimer, der synes, at de danske Mohammed-tegnere, de skulle retsforfølges. Der er et kæmpe problem i den der politiske ideologi, som islam er mere end det er en religion. Og lige nu der står vi i en situation i Danmark, hvor det kun er højrefløjen, der er imod indvandring, og venstrefløjen de er sådan set for indvandring, hvis man stiller det så skarpt op. Helle Thorning var statsminister. Der kan jeg huske, hun sagde, at indvandringen havde slået fejl. Og det var altså ikke på samme skala, som det er i dag. Angela Merkel har sagt det på et tidspunkt. Indvandringen integrationen har slået fejl. Jeg tror også, det er Sarkozy, der har sagt det i Frankrig. Integrationen har slået fejl. Jeg er bekymret omkring, at jeg synes ikke, I tager den udfordring seriøst. Det er i, at islam er mere end bare en religion på lige fod med kristendom. Og du har desværre ikke formået at gøre mine bekymringer mindre. Så jeg formoder, det er bare en kommentar. Der kommer ikke et spørgsmålstegn. Men du får lov til at svare. Jeg synes, du blander rigtig mange ting sammen. Altså, så lad mig tage det fra starten af. Du starter med at sige, at det du siger er, at det er religionen islam, den har sin egen essens, der fordrer, at folk har de holdninger. Så vil jeg bare sige, hvis du går tilbage bare 50 år i Danmark, og havde spurgt, om homoseksualitet skulle være forbudt, så ville du også have haft en betydelig del af befolkningen, formentlig samme andel, som havde ment det samme. Hvis du går til USA, vil du have en betydelig del af den kristne befolkning, der mener det samme. Så det er bare for at sige, den måde, som religioner tolkes på, den måde, de bruges på, det er historisk kontekstuelt bestemt. Og det er ikke, fordi jeg nægter, eller ikke vil indse, at lige nu, der er det fuldstændig korrekt, det synes jeg sådan set, jeg har sagt meget klart, at der er en konservativ islamisk vækkelse i Danmark og i resten af verden, som har fordret nogle meget dels konservative måder at leve på, social kontrol og andre ting, og i sin værste form en decideret politisk islamistisk bevægelse, som handler om at ønske et kalifat eller en islamistisk diktatur eller en religiøs stat, altså en teokrati. Det er der, og det fylder meget. Og desværre har det i forskellige grader en stor indflydelse blandt mange muslimer. Men det er ikke de mindretal, du taler om. Det var det. Jeg tror ikke, jeg snakker om mindretal. Du sagde, at hun er en ganske lille del.
Jamen det, hvis vi ser på politisk... Nej, fordi det er sådan, han siger, hvis du laver alle de der undersøgelser, der er også undersøgelser fra nogle universiteter i Frankrig og Holland, der viser, når der spørger muslimer om de her ting, skal alle, der har været generet profeten, have hugget en eller flere lægemstiller af, alle den der type spørgsmål der, ikke? Så viser det, at der er overvejende, stok konservativ, dybt forankret religiøs holdning til alt og alle. Lad mig lige prøve at se, du sagde, at det var et ganske lille mindretal, det er det ikke, fordi hvornår er det islamisme, og hvornår er det islam? Ja, men to sekunder, jeg skal lige se, om jeg ikke lige kan afklare. Altså, da du først talte om mindretal, der mente du et mindretal af den danske befolkning. Eller mente du et mindretal af muslimerne, ikke? Mente du et mindretal af danske muslimer? Jeg tror, det var, da jeg snakkede om den politisk islamistiske bevægelse, som f.eks. Hizb ut-Tahrir eller andre, som ønsker et kalifat i Danmark, at de udgør et relativt betydeligt mindretal af danske muslimer. Jeg er helt med på... Men jeg er ikke sikker på, at jeg får overbevist, fordi altså, så mange måske lytter helt til, hvad jeg siger. Nej, det er rigtig fint, at du ikke tror på det, men nu prøver jeg lige at sige det. Jeg er helt med på, at der er mange konservative holdninger blandt muslimer lige nu, og det i høj grad handler om en global bevægelse. Folk ser YouTube, folk kører på de samme prædikanter, og det er en udfordring, som vi skal forholde til at adressere. Så bare for at sige det, så er det andet, du siger, at integration slår frem. Ja, det er den der på mange måder. Heldigvis ikke kun. Der er også mange ting, der går bedre. Der er større dele af folk, som er i arbejde. Men der er der kæmpe problemer. Altså det skal man jo være en idiot for ikke at erkende. Hvad er så svaret på det? Betyder det så, at vi ikke længere skal tage imod mennesker på flugt? Fordi vi snakker jo ikke indvandring i Danmark. Vi har flygtninge. Indvandringen har vi lukket for i mange år, bortset fra indvandring af arbejdskraft fra Europa, som jo også skaber nogle udfordringer, men det er mere af økonomisk karakter i forhold til social dumping og sådan noget. Det er en anden diskussion. Men for mig at se, jeg synes, man skal anerkende, at når der kommer mennesker, som kommer med fra en meget anden kulturel, religiøs og også bare sådan noget uddannelsesmæssig baggrund, som kommer til Danmark, så skaber man udfordringer. Altså, det kan også godt være, at venstrefløjen har været for dårlig til at erkende, ja, det er sgu ikke lutter lavkage og spændende krydderier og kebab på hjørnet. Det skaber også nogle brydninger og nogle konflikter. Betyder det så, at jeg ikke synes, vi længere skal kunne være med til at tage et ansvar for mennesker, som flygter, for eksempel fordi de har risiko for at ende i Assads torturkammer eller som sexslaver hos Islamisk Stat i Syrien? Nej, det synes jeg ikke. Selvom det skaber de udfordringer, så synes jeg stadig, at vi skal være med til at tage et ansvar. Ikke et større ansvar end alle andre, men vi skal være med til at tage et ansvar, som der er, på den bedst mulige måde. Og det skaber udfordringer, det må vi løse. Og så må vi prøve at gøre det så godt, vi kan med integrationen. Og så tror jeg, det er værd at huske på her, at fjenden er ikke et menneske. Fjenden er en idé. Det er en historie, der skaber mennesker. Altså sådan, min fjende er ikke Christian Langballe. Det er de historier, der har skabt hans måde at tænke på. Det er ikke Hizb ut-Tahrir og Jonas Koch. Det er de historier, der har skabt Jonas Kochs måde at tænke på. Du er ikke min fjende. De idéer, der har skabt din tankegang, er fjenden. Så som du siger, de her mennesker har måske lige nu de her skræmmende statistikker omkring deres holdninger, ligesom vi havde for 50 år siden. Men med den rigtige indsats, den rigtige krig af idéer, kan det forhåbentlig vendes. Er der et sidste skidegodt spørgsmål at lukke den her del af aftens program af på, for lige at sætte pres på den, der smider en hånd i vejret? Modigt gjort her. Hvad kommer spørgsmålet? Det er nu mere en anbefaling til at gå ind og se den aktuelle særudstilling på Davids samling i Kronprinsessegade. Jeg blev rystet over det billede, jeg oplevede der af islam. Altså, alle de billeder, der er udstillet, er fra før 1700-tallet. Dermed får man et indblik i islam på et tidspunkt, der ligger langt, langt fra alle de forestillinger, vi har i dag. Der er illustrationer af Muhammed. Det må man jo ikke. Der er billeder af nøgne kvinder. Der er billeder af mænd og kvinder, der har sex. Der er billeder af mænd, der flørter med hinanden. Så alle vores forestillinger om, hvad islam er i dag, bliver gennemboret af den kultur, der var på det tidspunkt i islam. Altså, det er vanvittigt interessant. All right. Så den anbefaling. Lige nu. Det er 14 dage siden at åbne den. Davids samling i Kronprinsessegade. Ja. Og du siger, kan vi lige få et allersidste spørgsmål? Nu er der kommet flere hænder. Det er helt typisk. Når jeg siger sidste spørgsmål, så er der 28. Hvad siger du, Pelle? Du får lov til at vælge sidste. Nej, så kom med dig. Nu var jeg lige
var det bare en kommentar til nogle af de der lidt mere højrestede personer før. De der mange begreber, der bliver nævnt i flæng. Og det er netop, når vi snakker i samme, så snakker vi også integrationen. Vi snakker om de andre. Vi var inde på før, at vi ikke snakker racisme, men lidt kultur. Og der er dybt uenig. Altså, det bærer så meget præg af racisme, som vi overhovedet kan. Og der bliver man bare nødt til at skelne, fordi det kan godt være den religion, vi snakker om, og det kan vi godt snakke om som religion, men vi bliver også nødt til at snakke om, hvordan det i den offentlige debat tager præg af racisme. Men så vil jeg måske formulere mig uklart. Det jeg mente var, at den racisme, som jeg oplever er i vores samfund, at der er meget få længere, der siger, du er brun i huden, så derfor er du mindre intelligent end de hvide. Altså den form for klassisk racisme, som knyttede sig til genetik og race. Den racisme, vi oplever i dag, der er det typisk kulturen, som bliver gjort til objekt. Man siger, jamen muslimernes kultur, den er uforenelig med demokrati. Det er racisme. Det er bare... Det er sgu ikke racisme. I Danmark så vil de to ting være uadskillige. Jamen, men det var heller ikke for at sige, at det ene var bedre end det andet. Nå nej, det var heller ikke, det var heller ikke en anden. Ja, nej, men jeg synes at der er en... Det er rigtig betragtning også, når man snakker om islam. Det er også noget til at skabe en udgangshed. Fuldstændig enig. Men jeg synes bare, at det der er det positive, er, at kultur er forandret. Altså hvis man nu sagde, folk der altså jøder, de... er bare sådan og sådan og sådan, eller folk, der er sorte, er bare sådan og sådan og sådan. Det er jo, altså genetik kan vi ligesom ikke ændre på, men så den slags racisme, som vi havde i 30'erne og tidligere, som knyttede an til det, var på en eller anden måde, altså, jeg synes, det at det knyttede an til religion, gør det nemmere at skabe en snak om det her med, at religion er foranderligt. Der er ikke noget, alle religioner forandrer sig hele tiden. Nu hørte vi om islam i 1700-tallet. På det tidspunkt, der havde vi mine forfædre slaver på de vestindiske øer. Altså, ting forandrer sig. Og jeg tror, at vi holder ved den konklusion, fordi den ved vi i hvert fald, du står for, og så er der nogen, der er uenige, og der er fingre i vejret, og der er nogen, der lige har en pointe. Men den må I simpelthen tage med ud i baren, hvor I kan købe nogle flere øl og tanke op. Og så er vi tilbage om et kvarters tid med Lone Frank. Lige en stor hånd til Kalle Rosse.